forstår du, hvad jeg mener? Og så kan det godt være, at bagefter kan være lidt mere kritisk, og så sætte nogle af dem. Men altså, du har noget, du ligesom gerne vil. Hvad sker der på den her computer lige nu? Ja, det kører. Lige pludselig begynder musen at ryste, og tastaturet skriver selv. Jeg tror, at den er ved at crash. Du er god til at være kritisk, så gå ind og stille nogle kritiske spørgsmål. Okay. Var det positivt ment, det så jeg var god til at være kritisk? Okay. Det ved jeg ikke, jo. Det er en her, der har fødselsdag. Det er Jesper, ham den røde, der sidder der. Ham med det lange hår. Det ved jeg ikke. What the heck? Hvad er der galt med den her computer? Hvad så? Det er bare den her computer her, der fucker totalt op. Den begynder at skrive selv. Musen begynder at ryste. Og så sætter jeg den til at spille noget musik, og så lukker musikprogrammet. Klaas? Prøv lige at skynde dig, Klaas. Hvad så? Prøv lige at skynde dig, se her. Lige pludselig så kom der en... den lukkede lige pludselig det hele, ikke? Og min ikon op frem, hvor der står, der forsvandt. Så kom der en you I just tagged my friend, og sådan en smiley, og så kom den der. Den lukkede min musikprogram, og hele lortet, så lige pludselig kom den derfra. Jeg har ikke gjort noget. Jeg sværger. Seriøst. Det må være fedt. Jeg har ikke gjort noget. Det er en, der kan sidde og se mig. Ja, kameraet. Ah. Ja, okay. Ja. Klar dig, så vil jeg godt forbinde. Jo, du har gjort noget. Det er en dansker. Ja, jeg kan ikke lukke det. Så chat med ham.